Rasmus, inden vi skal snakke Panik Ostrava, så skal jeg lige høre, hvad synes du om det, der skete herinde i søndags? Ja, altså, det skal da være 3 point, så der er vi selvfølgelig ikke tilfredse. Det blev et enkelt point, og så kommer opgaverne så tæt, at så er det næste. Men hvis vi tager den, så nærer det os selvfølgelig lidt, at det ikke blev til 3, også fordi at det skulle det have gjort. Jeg synes, det var for dårligt i 11 mod 11, og jeg synes 11 mod 10, at vi skaber alt det, vi skal for at score det mål, og anden halvleg, der holder vi dem på 0, som der er forventeligt, og vi skaber alle de muligheder, der skal til for at vi skal have de 3 point. Selvom vi havde vundet kampen 2-1, havde det ikke været en pragtpræstation overhovedet, men det havde givet de 3 point, og det havde været det vigtigste. Nu har det jo været en lang sommer og et langt preseason, men alligevel får jeg lidt mindelser til sidste sæson, hvor jeg også synes, jeg så sådan nogle præstationer. Jeg havde egentlig troet og håbet, at I var forbi det. Jeg synes også, starten har været god egentlig. Kan du forstå, hvis man sådan lynhurtigt kommer til at tænke tilbage på sidste sæson? Nej, det er for hurtigt, synes jeg. Jeg synes, det er for hurtigt, men jeg kan godt... Altså, vi er jo rigtig, rigtig mange, der interesserer sig og følger med i den her klub, men jeg synes, det er meget, meget tidligt i forløbet. Jeg synes faktisk, at kampen mod Randers var dårlig i forhold til, hvad vi rigtig gerne vil. Men jeg synes faktisk, at vi står et fint sted i det, og vi er dem, der er mest skuffet oven på den kamp. Der var også perioder, der var gode faktisk. Der var også perioder, hvor vi skaber alt det, der skal til, spiller godt og får det til at fungere. Og så var der noget, som der selvfølgelig ikke var tilfredsstillende. Men jeg er jo sådan en primitiv satan, der ynder at sige, at hvis ikke der kommer målet af det, så er det lidt lige meget, selvom I selvfølgelig godt kan lide, at der er de rigtige takter. Men fodbold er jo dejligt enkelt. Det handler om at få kuglen over stregen eller undgå det modsatte i den anden. Mm-hmm. Jeg er helt enig, og det er jo det, der er så vildt ved det her spil, det er jo, at vi spiller jo ikke en god kamp, men vi skal stadig score 3-4 gange mere, end vi gør. Og hvis vi gjorde det, så havde vi, som du siger, en helt anden samtale i dag, men det er, hvad det er, og det, vi kan ikke lave om på det nu, og der kommer så mange opgaver, at det er hurtigt videre, og så må vi arbejde endnu hårdere, snakke endnu bedre sammen, arbejde endnu mere i hverdagen på, og at vi skal rydde lidt op i de ting. Der sker mange ting i FC København lige i øjeblikket, og det er en masse nye spillere, der skal ind i rytmerne og lære FC København at kende, og hvordan vi gør tingene, og jeg synes, det går godt, men det er klart, at der vil lige være nogle sekvenser, hvor vi skal finde hinanden 100% som hold igen. Og så hedder det Banik Ostrava, og I kan næsten lugte den der league phase nu, fordi det, der kommer efter, når I forhåbentlig har klaret Banik, det er overkommelige modstandere. I kunne have trukket noget rigtig grimt, men det blev en rigtig fin lodtrækning faktisk. Men Banik Ostrava, så noget midter, måske lige over midten niveau i Tjekkiet. Hvad siger det dig? Jamen, det ændrer egentlig ikke så meget for mig i forhold til, at vi skal i et gruppespil. Altså, det er det eneste, det handler om, og det havde det også været, selvom vi havde fået den værste tænkelige lodtrækning til den næste. For os handler det om at tage en kamp ad gangen, så det handler om, at vi skal videre, og vi skal vinde kampen i morgen. Og så skal vi have et godt udgangspunkt til, når vi tager til Tjekkiet og spiller, og så må vi kigge på det efter der. Men det handler for os om, at vinde den kamp i morgen og få sat et godt afsæt til returkampen. Og der gik du i sort, det lægger vi ikke mere i, end at lampen gik ud. Okay, men hvad kender du om, hvad kender du til modstanderen? Ikke så meget. Jeg kunne se sidste år, der blev de nummer 4 og havde et godt stykke op til Pilsen, og havde endnu længere op til Slavia og Sparta, som vi har mødt en del gange de sidste par år. Så vi skal ind og se endnu flere billeder på dem, og så skal vi finde ud af, hvad det er for et hold. Jeg har hørt, at de minder lidt om Sparta Prag, som vi kender godt, og så skal vi også forholde os til, hvad vi selv kan gøre ved det, men det har vi dagene til nu, dagen til i dag, og i morgen den sidste forberedelse, og så kører vi på, men kampene kommer så tæt, så det er ikke sådan, at vi kan begynde at forberede os på, hvad vi skal møde 2 uger inden. Det er én kamp ad gangen, og så får vi lige præcis den information, som vi skal have til at kunne sætte en god kamp sammen. Og til sidst skal jeg lige høre, at vi hører, at Christian Sørensen skal til Midtjylland. Kan man sælge til dem, når man er FC København? Og det har jeg faktisk. Jeg har ikke. Jeg er så meget nu, jeg ikke har fulgt nok med i, hvad der foregår rundt omkring, men
Christian Sørensen er jo en, jeg kender rigtig, rigtig godt, og jeg håber, at han med i FC København, fordi at, jeg synes, han har gjort det rigtig, rigtig fint her i den tid, han har været her, og Christian, han er en person, som jeg har et rigtig godt forhold til, så jeg håber selvfølgelig altid det bedste for ham, men jeg håber også, at han er i FC København. Tak skal du have. Selv tak. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan for eksempel kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.